Først langt siden, så fandt jeg min allerførste Roblox-bruger. Dengang havde jeg et pænt hæftigt gamertag, nemlig Odin hund, og som I kan se, så er der rimelig mange, som der som bare har tyvstjålet det gamertag, for det er sgu rimelig hardcore. Dengang så valgte jeg godt nok den navn, fordi jeg havde en hund, som der hed Odin, og jeg tror ikke engang, det var mig, der valgte, så faktisk det min mor, der havde valgt det for mig. Som I kan se, så dengang, der spillede jeg altså Roblox med stil, jeg havde fucking grøn ild og dinosaurer, og ved ikke, det var helt crazy dengang. Dengang tilbragte jeg altså det meste af tiden på at lave maps, og det gør mig lidt trist at sige, men de fleste med maps er desværre private. For jeg husker nemlig, at jeg betalte hver måned, så jeg kunne have flere maps at bygge på en gang nemlig. Derovre, tror jeg. Men så har jeg sådan en dør. If det er flot. Men bare, der er bare alt for stor. Det er jo DJ-pulten. If det er flot. Er det ikke fedt? Jo. Og jeg kan godt huske det her med, at den... Jo længere tid, men man er inde på mappet, jo mere asynkron bliver det her. Hvorfor? Jeg ved det ikke. Men jeg synes, det var fucking fedt som lille dog. Ja. Jeg synes virkelig, det var nice. Men som alle ved, så spiller man altså Roblox bedst med venner. Og det gjorde jeg. Holy shit, jeg spillede meget Roblox med gutterne. For eksempel min gode ven, Elevator 15. Og Kager. Eller Fandt. Jeg elskede Fandt. Det var bare min bedste ven. Lige siden jeg fandt min gamle account, så havde jeg overvejet, om jeg ikke skulle lave en video, hvor jeg bare gik igennem de maps, vi lavede dengang. Så det man starter med, hvad man oppe i himlen. Det er så bare det helt gamle Roblox-spil, det der. Det er det helt gamle, tror jeg. Hvad fanden er det for noget? Så jeg tror, man skal have en path til at starte med, tror jeg. Så man får en sådan her. Okay, what the fuck? Hold da kæft. Fuck? Er det, det er den der fra de utrolige med ham, der skyder med is. Så det skal man have til at starte med. Og så kommer man så ind, så vil man gerne være en vanddinosaur, tror jeg, der, ikke? Nej, vi er små dinosaurer. Vi er small dinosaurs. Hvad kan man? Så får man går, tror jeg. Hvordan har du fået 9000 visninger? Så se. Det er en young pampaf. Sådan en der. Ja. Den er sød, ikke? Det ligner lidt en kage. Du ødelægger bare hans map, jo. Hvad mener du? Op der ned med alt det der is. Det er ham, der putter det ind. Nej, den dør fandme. Nej, nu har jeg ikke det lort længere. Det er forfærdeligt. Det bliver altså nødt til at have det. Man går simpelthen for langsomt ellers. Jeg tror altså... Hvad siger du? Jeg kom med det. Men er det ikke bare sådan der i alle mapsen? Hvad er der bare med det? Det er rigtig flot. Jeg finder mig helt med øst over, man er en dinosaur. Hvad kan man med de andre farver? Jeg kan ikke komme ind og få min pæf igen, fordi... Han bliver helt stolt. Nej, men så vil du da også lagt det med. Skal vi lige tage en sidste dinosaur? Skal vi tage vanddinosaur? Big dinosaur? Vanddinosaur. Vanddinosaur. Det er rød, selvfølgelig. Så! Det fortryder jeg ikke. Det ligner rigtig mange... Det ligner altså vanddinosaurer, det der. Den er sgu da sød. Har blæksprutter øjne, sådan der? Det ved jeg ikke. Jeg ved bare, at rovdyr, de har øjne, ligesom vi har øjne. Men delfiner er sgu også have rovdyr. Okay, vi bliver simpelthen nødt til at have noget background story omkring, hvordan hvordan vi var som børn. Og jeg vil simpelthen fortælle jer, at da jeg var lille, så dem, jeg spillede Roblox med, de boede i en lejlighedskompleks. Og det er det udenfor, by the way. Så der er en sol. Nå, så er det godt nok lidt sort, men så er det. Og den skinner. Men hvordan kommer man så op til de andre etager? Det gør man nemlig med en elevator. Okay. Mine venner boede godt nok i stueetagen. Så man lige pludselig tænker man sådan lidt, nå, men hvad er der så vildt med den skide elevator? Det var altså, at vi udnyttede den her elevator hele tiden. Det der var nærmest en forlystelsespark. Så hver eneste gang, vi spillede en runde Rise of Nations og blev færdige med det, så gik vi ud i elevatoren, kørte op og ned. Hvis vi lige havde spist aftensmad, så kørte vi lige op og ned af den elevator, måske endda to gange. Altså den elevator, den var bare på fuld drøm 24-7. Ikke på grund af, at der er nogen, der egentlig skal op eller ned til deres lejligheder, men simpelthen fordi, at vi skal op og ned, og så ind igen i stueetagen, bare fordi det bare var knaldhygge at køre i elevator. What the fuck? Så det er jo forfærdeligt. Hvad skal jeg klikke på? Jeg klikker på den her, fordi så tænkte jeg, så kom jeg øverst.
Men jeg kom ikke nogen steder hen. Jeg tænker, det er den nederste, ikke også? Tror du, det er den øverste? Jeg ved det ikke. Du bliver nødt til at google, hvordan en elevator virker. Jeg vil så sige, hvis de var så store fans af elevator, så synes jeg, det er ikke, det var særlig godt UI, de har lavet til den. Altså, det er en særlig god dør. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er simpelthen det vildeste. Men du kan godt se det der med elevator, ikke? Du kan godt se, hvor det kommer fra, ikke? Jo. Altså, det virker ikke urealistisk, hvad jeg sidder og siger. Det er sgu ikke for sjovt. Du har lige været at spørge. Tror du ikke, der er en elevator, der hus her? Hvad er det der for et dumt spørgsmål? Men det var fordi... Og for at komme ned... den fungerer sgu da godt, den her. Ja, den er en god elevator. What, den bliver langsom med tiden. Yes, stop. Out, eller ease out, eller hvad fanden alt det hedder i... Beskidt dig! Hvad det er sgu ikke en elevator. Det fungerer sgu næsten som en elevator. Ja. Det er en månebase. Hold jeg tror, kæft. Det er en... Der er en, der er sgu en elevator deroppe også. Hvor er det sindssygt, det spil. Okay. What? Hvad skete der? Hvad fanden? Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal sige. Okay, den er så sgu vild ud. Skal I prøve? Det er nok ikke ham. Nu skal du bruge piltasterne, når du kører, jo. Stop. Okay. Prøv at trykke op. Sådan der, man skal lige klikke på stop. Nå, er det egentlig godt med? Det kan egentlig godt være, det er ham, der lavede den så. Det tror jeg faktisk lidt, det er faktisk. Ej, ja, nu kan den køre op, nu kan den køre op, lige nu kommer den ind. Ja, prøv at stop. Ja. Yes, det er da så vild. Hvad sku... gør du så falder du så ud over. Nå, han var simpelthen så faktisk i elevator, og han aldrig ville ud af dem igen. Kan den blive ved med at køre ned af, hvis du trykker ned? Det går altså for langsomt, Space. Jeg har ikke tid til det her. Nå, altså heller ikke tid til det her. Det er fordi, at du ikke respekterer. Jamen, det er du ikke respekterer, respekterer en elevator, hvordan den skulle køres i. Altså, jeg forstår heller ikke, hvad det her er for noget. Det er fordi, han har prøvet til at sidde nogle forskellige knapper til elevatoren. Så er det, der sker? Overhovedet ikke. Okay. Så skal jeg lige køre. Hov. Det er sgu da fedt. Det er sgu nok ikke ham selv, der har lavet den. Jeg skal ud og kigge på tog. Vent, det er sgu da, er det ikke alle mulige togstoplys, han har bygget? Nå, det er det, der sker her. Selvfølgelig er det sgu da det. Den virker sgu. Det er nok ikke kendt. Det er nok ikke kendt, nej. Og det er måske lidt alligevel. Nej. Kommer den ned? Og det er sgu nok ikke kendt, nej. Shit, mand, den er sgu fed. Det går vel, du har ret. Ej, ja. Hvad er det for noget, dog? Så er der det sgu lige bliver ikke mere old school Roblox med det der logo. Hvor? Det, der står på. Prøv at altså, er det en elevator, der burde gøre noget lige nu? Jamen, døren den er åbnet forkert. Prøv at se. Så skal lige vente. De skulle åbne hver sin vej, men det gør den ikke. Hvad står? Nej, du... Den der tør. Den kan ikke komme ned på grund af døren. Den prøver. Tror du, at den kommer ned på et tidspunkt? Nej. Det tror jeg ikke en. Eller ikke, hvis døren går i stykker. Det tror jeg ikke, døren gør. Jeg er sgu lidt usikker. Er den ikke lidt tæt på? Ej, den kommer sgu tilbage igen. Du går vel rimelig ret, faktisk. Er det har du sgu nok ret i. Det kommer simpelthen ikke til at ske. Det var en god elevator. Og hele mappet er basically bare en stor VIP. Hvad lavede du så, når han lavede elevator? Så lavede den der danseklub der. Space. 500. Space. Du tror vel ikke, der kun har været 3.000 i det her map? 8.000. Tror du kun, der har været 8.000 i det her map? 15.000. 10.000, du. Har det været 10? 10.000. Det er også et godt map. What? Det her, det minder så meget omkring der, hvor de boede. Hvad for nogle lejligheder boede de? Sådan nogle lejligheder, så når du gik... Når du skulle ind, så gik du udenfor. Hele elevatoren rykker sig. Det er med en elevator, som der er lavet til Japan. Kommer jeg ikke... Okay, fedt. Hvad sker der her? Den har han vist lavet selv.
Den virker! Jeg tror faktisk ikke, han lavede den der selv. Det er sådan en hel elevator. Kompleks. Og den er sgu da vildt, den her. Jeg tror du, han lavede den? Nå, den dur så ikke. Nå. Han skulle nok lavet den. Er du sindssyg, nu skal den her. Det virker også som et map, hvor det var, han er blevet lidt bedre til tingene. den har han lavet selv. Altså, men er du sikker på, at du har lavet den selv? Den rammer den er sådan lidt, det kan godt være, at han har nappet dørene fra nettet egentlig. For den har 10.000, det er fordi, at det er sådan nogle elevatorfirmaer, der brugte det. Prøv at se. Det er sådan en japaner elevator. Hvad skal jeg klikke på? Sådan. Det er pisse smart. Det lyder ikke sundt. Nå, der er ikke nummer på det, man skal snakke med, når det ikke dur. De findes ikke længere. Det er noget pis. Sådan en map, hvor du sådan kan bygge selv. Nej. Man kan se, at han har været i gang med at bygge en elevator derhen. Jeg må også sende til højre en sådan en elevator, man kan stå i. Derovre? Ja. Så det kan egentlig godt være. Skal vi gå ned og kigge på den? Det kan ikke gå ind i den, jo. Men skal man ikke bare igennem den her så ned? Og så... Den der, den har han selv bygget. Prøv at se den der midterste elevator der. Jeg tror aldrig, den kommer op. Den... Jo, nu åbner den sgu lige så stille. Meget smukt. Jeg tror sgu, du har ret. Den kommer sgu nok ikke op. Og den anden. Men de der øverste døre, de faldt derned, eller hvad? Der er en dør inde bag de der midterdøre. Så du det? Der er en dør inde bagved. Jeg tør ikke at gå ned med den her. Altså, jeg har faktisk ikke gået ned. Jeg går ud. Døren, den kører op. Altså, den her bog, det er en, der sidder på. Jeg tror altalt, at det, der får den her besked til hverdag, ikke? Det er det her. Ja. Jeg tror, det er den her track section. Jeg tror, det er det her. Men fordi, ja. Men fordi han ikke selv har lavet dem, og bare taget dem for en prefab, så har gutten puttet et script på prefabet, så det her står. Det er bare en virkelig dårlig track. Det er virkelig godt track. Nej, ja, det er virkelig spændende map, sådan noget. Synes du ikke, det er fedt, eller hvad? Jo, det er pisse fedt. Jeg forstår simpelthen ikke, kan jeg ødelægge elevatoren, hva'? Ja, det kan jeg sgu. Nå, det er det, mappet går ud på. Men skal simpelthen ødelægge de ting, som der gør, at elevatoren ikke virker? Jeg er sikker. Ja, det tror jeg da. Tror du ikke det? Jeg tror ikke. Jeg tror bare, det er ham, der prøver at lave en elevator. Du ødelægger hans elevator. Det er han sgu da ikke særlig glad for. For det var det samme problem, der var i alle hans andre maps, når man tilbændte, at mappet ikke ud for øvrigt. Hvorfor går den ikke ned? Jeg er ikke noget, der parkerer den længere. Det er dørene, snapper. Skal det ikke dørene op? Altså, den spasser helt ud, den her. Hvad er elevatoren? Nå,